Jeg hedder Anne-Sophie, og det her det er min mundtlige aflevering af modul 3. Jeg har her en model, som viser en boks, en lukket beholder, hvor jeg kan pumpe en gas ind i. Jeg har her en trykmåler, jeg har en temperaturmåler, og jeg har varmekontrollen hernede, hvor jeg simpelthen kan tilføre mere varme. Yderligere har jeg en lille mand herude, jeg kan skubbe eller trække for at gøre boksen større eller mindre. Nu starter jeg med at pumpe gas ind i beholderen, og dermed så skal trykket og temperaturen stige. 3 pump. Det må være rigeligt. Vi ser her, at temperaturen stiger, og at det gør trykket også. Nu vil jeg lige forklare, hvad idealgasmodellen er. Idealgasmodellen det er P gange V er lig N gange R gange T, hvor P det er tryk, V det er volumen, N det er stofmængde, R det er gaskonstanten, og T det er temperaturen målt i Kelvin. Når jeg tilfører en smule varme her, det gør jeg nu, til systemet, så ser vi, at både temperaturen stiger og trykket stiger. Når jeg tilfører varme, er det klart, at temperaturen stiger, og ifølge idealgasmodellen, så vil trykket også stige, da stofmængden og volumen og gaskonstanten holdes konstant, så vil trykket stige, når temperaturen stiger. Jeg kan også gøre volumen en smule mindre. Det gør jeg nu. Vi ser, at både trykket og temperaturen stiger, og det skyldes, at jo større tryk, jo større temperatur, men mens at stofmængden og gaskonstanten selvfølgelig stadig er konstante. Jeg vil nu pumpe mere gas ind i beholderen, og derved få stofmængden til at stige. Og jeg vil så se, at trykket stiger. Når jeg pumper en større mængde molekyler ind i beholderen, så stiger trykket, og det hænger igen sammen med idealgasmodellen. Så sådan er det. Ja, det var det jeg havde.